DGF ligger på Nørrebro, vi er altid på toppen, som om vi holder fest på proppen. Den gule flyver har gode lager, og det er til ære for at vi kan lære. Annie er piloten her på DGF. Hvis vi fedter for penge, ja, så får vi test. Og her må vi ikke lyve, for Annie er den bedste til at flyve. Det er altid hyggeligt her, kom og vær med. Det er et dejligt sted, vi alle er brødre. Vi holder sammen, inde i varmen, før vi laver rav og starter for alarm. Når du siger vi holder af den gule flyver, kan det godt være at vi tror vi lyver. Den gule flyver højt over Nørrebro. Her er det nemlig sjovt at bo. Når du siger vi holder af den gule flyver, kan det godt være at vi tror vi lyver. Den gule flyver højt over Nørrebro. Her er det nemlig sjovt at bo. Far, de er min primære, og hvad det er din. Far, de ryger en masse nikotin. De er de bedste primære, man kan have. Og nogle børn bruger dem som der slave. Men fuck de børn, der bruger dem som slave. For nogle gange fortjener de en gave. Men nu har jeg lært at opføre mig. Så Annie Lauritsen, tak til dig. Mit navn er Said, jeg hygger med mit shit. En gang var jeg filet, jeg er tilbage på fuld kredit. Så kan det være DGF, er jeg 100 på mit shit. Mit navn, det er Said. De voksne giver mig massage, så jeg ikke laver ravage. Velkommen til den gule flyver, ligner jeg en der piver. Møder mandag morgen, trætter dagen med humør like fuck, hvor ballon repræsenterer kulens phone. Tirsdag onsdag, en land snart kigger forbi Annie og opfører helt gak. Torsdag kommer jeg og smadrer hele skolen. Hvad jeg stresser over, jeg har smadret den fucking reol. Når vi siger vi holder af den gule flyver, kan det godt være at vi tror vi lyver. Den gule flyver højt over Nørrebro. Her er det nemlig sjovt at bo. Når du siger vi holder af den gule flyver, kan det godt være at vi tror vi lyver. Den gule flyver højt over Nørrebro. Her er det nemlig sjovt at bo. Nørrebro. Nørrebro.